også flere gange, når Norge har haft en lidt powerplay-agtig pres, de har lagt, hvor de virkelig har omringet boksen. Der er det begyndt at blive farligt. Det kan det også blive nu. Gylfi Sigurdsson. Sigurdsson, og så kommer målet! 1-0 til hjemmeholdet. Og er det Helgusson? Det er i hvert fald Gylfi Sigurdsson, som slipper udenom Jon Arne Riise. Og 1-0 til Island. Jamen, det er jo nærmest det bedste, der kunne ske for os danskere i hvert fald. Må vi nok gå ud fra, at det er det er Norge, vi skal slås om første og anden pladsen sammen med Portugal. Og lige skal sige Helgusons mål, det er så Sigurdsson, som kommer godt til baglinjen. Og det er en fremragende afslutning af 33-årige Heidar Helgusson. Riise ser tung ud. Det gør Sigurdsson ikke. Og det gør Helgusson absolut heller ikke. Fremragende overblik og fornem detalje. Wup, ikke noget at gøre fra Jon Knudsen. Og 1-0 til, til Island. Og man kan altså ikke sige andet end, at det er fuldt fortjent. Det er dem, der har siddet på begivenhederne. Ikke konstant, ikke sådan boldbesiddelsesmæssigt, men det er dem, der er kommet frem til chancerne. Og har været klart farligst. Ganske fortjent. At Heidar Helgusson, han scorer sit 11. landskampsmål. Så nu skal der trykkes på, og det fungerer i hvert fald til indledningsvis her. John Arne Riise, der slår indlægget. Og det har han gjort bedre. Men det kommer alligevel lige ind i panden på Brede Hangeland. Og de appellerer for frispark til islandske spillere. Men der er ikke noget at gøre. Copenhagen Air Force blev han kaldt, dengang han spillede FC København sammen med Michael Gravgaard, som altså er ekspert hos os her på Kanal 9. Viser han hvorfor den norske landsholdsanfører 1-1 i Reykjavik. Og det er ikke overraskende, at det er Hangeland. Prøv lige at se, hvor godt han får rykket sig frem og får fuldstændig værfed Gunleif og Gunleifsson væk. Og der er ikke skyggen af frispark. Han går fuldstændig ærligt op i den hovedstadsduel. Det er simpelthen bare fantastisk godt angrebsspil af forsvarsspilleren Brede Hangeland. Og så står det hele lige. Og Steinsson på banen igen. Altså godt og vel. En lille kvarter tilbage. Og stadigvæk 1-1. Spørgsmålet er, hvad Drillo han tænker derude på bænken. Det kan også være, han ikke behøver at tænke noget, for der kommer 2-1 målet til Norge. Mohamed Abdullahi. Han har haft én chance i første halvleg. Får han en i anden. Og det giver på det. Rigtig godt vendt rundt af Mora, som de kalder ham. Og så ingen chance for Gunleif Fur Gunleifsson. Og 2-1 til Norge. Ej, det er godt nok ærgerligt for vores danskere, men i virkeligheden en meget naturlig udgang af det pres, som Norge selv har formodet at få skarpt. Det er Morten Kamp, der stikker den, så er det rigtig godt vendt rundt, og Sylvie Ottesen, der bliver tørret. Stærkt sparket ind her, hvor Huseklip har spillet færdig. I stedet for Esben Rud, OB-spilleren. Og det er altså en lidt mere defensiv indskiftning.